når I skal der ind i dag, er det så med, med en vis ærefrygt? Ærefrygt, det er ordet. Det er det bedste ord. Jeg rydder kalenderen i morgen, fordi jeg ved med mig selv, at det bliver ikke nogen nem dag lige at komme igen. Nej, man sidder og tænker, ikke? Genoplever. Hvad har du gjort op til i dag for sådan at forberede dig psykisk på at skulle møde Michael Meyerheim? Jeg har gået en lang tur rundt om søerne. Der er jo ingen tvivl om, at når man møder en kapacitet som Michael Meyerheim, så skal man være forberedt. Man skal stå tidligt op. Altså, jeg plejer at sidde og se en 3-4 gamle afsnit af Lykkehjulet først. Hvad med dig, Adam? Valium. Lykkehjulet og Valium. Lige præcis. Har du et råd til, hvordan jeg kan komme ind i sofaen hos Meyerheim som gæst? Altså, jeg er også skuespiller. Jeg ved ikke, om du har set mig før. Jeg vil nok begynde at lave noget inden for musikken i stedet for, hvis jeg var dig. Jeg kan kun sige, klø på. Du er allerede i fuld gang selv, jo. Du medvirker jo lige nu i dit eget lille program her, så du bliver filmet, du er på tv, så lige på sin dag, så ringer de og siger, hey, vi skal da lige have den skønne dejlige mand med ind i den orange sofa. Du får lige en krammer. Ej, jeg ligger i livet.